Gordon & Sweets sølvfarvning. Her står koblinglassene klar til farvning af leverpræparaterne. Præparaterne står klar i rindende vand og skal derfra overføres til stinkskabet. Dette gøres på en bakke, så der ikke dryppes på gulvet. Her ses et ufarvet leverpræparat, hvor det ikke er let at skelne strukturerne fra hinanden. Først overføres de ufarvede leverpræparater til en sur kaliumpermanganatopløsning. Der skal de stå i 3 minutter, derfor startes stopuret, når alle præparater er i opløsningen. Når præparaterne skal overføres fra kaliumpermanganatopløsningen, anvendes en pincet. Det kan godt drille lidt, når man med en pincet skal styre præparaterne, så de bliver ordentligt placeret i vuggen. Det kan derfor være en god idé at forsøge at få det ene hjørne af præparatet placeret korrekt i vuggen, for derefter styre det andet hjørne på plads. Nu skal præparaterne skylles i rindende vand. De flyttes igen på en bakke og bliver forsigtigt sænket ned i det rindende vand. Her skal de stå i 5 minutter, og derfor startes stopuret igen. Hvis man tog præparaterne op fra skyldningen, ville de se sådan her ud i et mikroskop. De er altså på dette tidspunkt i processen farvet helt brune, men alligevel er det stadig svært at skelne strukturer fra hinanden. Mens præparaterne står i rindende vand, kan man nå at flytte det brugte koblinglas, så man ikke kommer til at bruge den samme reagens igen. Efter de 5 minutters skylning overføres præparaterne til 1% oxalsyre. Man ser tydeligt, hvor mørke præparaterne er, men dette var ikke ved, for i oxalsyren affarves præparaterne igen. Dette følges her tæt på, hvor man ser, at de langsomt mister farven. Til sidst har vi snydt lidt med tiden, men man skal have tålmodighed, for det tager egentlig ikke lang tid. Det føles bare sådan, når man står og kigger på det. Når man vurderer, at de ikke mister mere farve, skal præparaterne igen skylles i rindende vand. Her ser man tydeligt, hvor svært det kan være at styre et præparat med en pincet, men det kan altså anbefales at bruge den teknik med at placere et hjørne først og derefter det andet. Præparaterne skal være i det rindende vand i 5 minutter, og imens kan man sætte oxalsyren til side. Nu skal præparaterne op af det rindende vand og skal overføres til 2% ferriammoniumsulfat, hvori de skal være i 10 minutter. Inden det tages op af ferriammoniumsulfaten, pakkes plastikpincetten ud, så den er klar til anvendelse. Herefter tages præparaterne op og skal skylles i 2 hold destilleret vand. Dette gøres ved, at de overføres til det første hold destilleret vand i et koblinglas. Og dette glas bæres så over til vasken, hvor vandet hældes ud, og nyt destilleret vand hældes i. Til overførslen fra det destillerede vand til sølvopløsningen skal der anvendes en plastikpincet. Præparaterne skal være i sølvopløsning i 1 minut.
Efter minuttet er gået, så skal præparaterne igen skylles i 2 hold destilleret vand. Det gøres igen efter præcis samme procedure som ved foregående skylning. Herefter skal præparaterne overføres fra det destillerede vand til formalinopløsningen. Her anvendes plastikpincetten igen. Den er nemmere at holde fast på præparaterne med og nemmere at styre dem med. Præparaterne skal stå i formalinopløsningen i 1 minut, hvorefter de på en bakke skal overføres til rindende vand i vasken. Læg mærke til, at ved håndtering af præparaterne fra formalin har man handsker på. Mens præparaterne står i rindende vand i 5 minutter, kan man få sat de anvendte koblinglas til side. Nu hvor præparaterne har været i sølvopløsning og i formalin, vil man i mikroskopet kunne se de retikulære fibre i levervævet, hvis man tog det op og satte det i mikroskopet. Det ser ud som om cellernes omrids er blevet tegnet op af de her retikulære fibre, men man kan dog stadig ikke se levercellernes kerner. De skyllede præparater skal, inden de skal kernefarves, i en 5% natriumthiosulfatopløsning, og det skal de være i 3 minutter. Og efter de 3 minutter skylles præparaterne i rindende vand i 5 minutter, og natriumthiosulfatopløsningen kan sættes til side. Og fra denne sidste omgang 5 minutters skylning skal præparaterne til deres sidste koblinglas med kernektrot, og her skal de stå i 2 minutter. Og når de 2 minutter i kernektrot er overstået, så skylles præparaterne kort i rindende vand, inden det skal dehydreres og monteres. Det sidste koblinglas kan jo også sættes til side for god ordens skyld, da farvningen nu er gennemført. Når man ser et færdigfarvet præparat, så vil man nu i mikroskopet kunne se både de retikulære fibre, og man kan ane cellernes kerner.